En god adgangskode skal være nem at huske, men svær at gætte for andre. Så sørg for at bruge en kombination af store og små bogstaver samt tal. Forældede programmer er mere modtagelige for virusangreb, så sørg for at holde dem opdateret. Lad for guds skyld være med at give dine oplysninger til det offentlige. De offentlige instanser er cirka lige så gode til at passe på dine data, som politikere er til at holde deres valgløfter. Som for 2 år siden, da Indrigsministeriet kom til at lægge 900.000 danskers CPR-nummer, navne og adresser. Eller som i år, da Statens Serum Institut kom til at sende stort set alle danskers CPR-nummer og helbredsoplysninger, da de ved en fejl sendte en fucking CD-ROM med alle dataene til et kinesisk visa-ansøgningsfirma. Eller som tidligere på den uge, hvor det blev opdaget, at navn og adresse på samtlige rejsekortbrugere lå offentligt tilgængeligt. Vi snakker vel at mærke om det rejsekortsystem, der har kostet Danmark 5 milliarder kroner at udvikle og fungere af helvede til. Og hey, når vi nu snakker om penge, skide flot skat med hen over 3 år sende 12,3 milliarder kroner fra statskassen direkte afsted til udenlandske svindlere, uden på noget tidspunkt lige at tænke, måske er der noget galt her. Hold nu kæft altså. Beskyt din computer. Brug både antivirusprogram og firewall. Sammen beskytter de nemlig dit PC mod mange angreb og skadelige programmer. P3.